Mads Jakobsen overfører og tiltidgen sølomæver. Avur hever han rønt seg vi bæg ron og gløyming og arabara heston som standa av ein og beine. Hesa fer snurda seg imes til nutøyman seia halt. Mads Jakobsen ringer til bøntan og i svine. Hallo. Goddag. Det er Mads Jakobsen. Hvad har vi gjort? Fra Hopperup Hein og Dein. Hvad? Fra Hopperup Hein og Dein. Ja, hvad betyder det? Altså, det betyder, at jeg har nogle rigtig gode tilbud til forhold. Forhold? Ja, altså, I bønder, der har får. Ja. Ja. Se, jeg har noget rigtig god parfume. Chanel Sheep. Hvad der snakker? Ja, jamen, det er parfume. Hvad er det for noget? Hvad? Hvad bruger du det til? Jamen, så tager man lige og sprøjter noget parfume på de her får. Ja. Så det kommer til at dufte utrolig godt. Nå, ja, og hvad så? Jamen, altså, de har en ufattelig god effekt på vædderne. Hvad? Vædderne? Ja. Ja, de springer på dem hele tiden. Ja, og de giver så godt et resultat, at de næsten altid lemmer 2 lam i stedet for 1. Ja, var det ikke noget? Det var ikke. Og så har jeg også en rigtig god shampoo, som også dufter af Chanel. Og den har den gode effekt, at fårene næsten ikke har lus. Ja. Ja, fordi det er ligesom om, man har fundet ud af, at de her lus, de kan godt lide dårlig lugt. Ja, men at det her... Hvordan vasker de det, eller bare sprayer det? Nej. Ja, altså du tager noget shampoo, ikke? Så tager du foran ind under bruseren, og så tager du lige og stænker lidt med vand, og så skrubber du det her shampoo rundt om hele foråret, og så skyller den bare lige af igen under bruseren. Javel. Ja. Og de er som om, at de her lus, de kan slet ikke lide den her gode Chanel-duft. Nej. Og oven i det hele, når de så er blevet vasket, ikke? Så har jeg også en deodorant, så man bare lige tager et lille stænk ind under hvert ben. Hvad så? Jamen, vædderne, de er ellevilde. Ja, og det er så vildt her hos ham, at han får ikke fat for mange, for som ikke får fat i. Ja, men det tror jeg gerne. Men oven i det hele, ikke? Altså, jeg har sådan en stor pose i et stort tilbud. Så har jeg også noget farve. Ja. Så man tager lige noget, og det gør man, mens man bruger den her shampoo. Og så tager man lige og gnider lidt farve i forårets hoved. Ja. Og så kan du så utrolig godt skille dem ad alle sammen. Så kan du kende dem på lang afstand. Vi har rødhåret, og vi har blondiner. Ja, men det bruger vi ikke. Vi kender det godt uden for det. Det gør vi. Nå? Ja, det gør vi. Altså, når du har noget farvestof selv? Nej, det er ikke noget. Man ser det på farve. Det er ikke noget farve, som ser det samme ud. Så det kender vi uden at spekulere på det. Nå? Det gør vi. Altså, hvordan er det blevet sprøjtlakeret? Nej, det er ikke noget. Vi ser på lammet, og det er ikke gjort noget som helst. Nå? Vi kender det bare, altså. Da vi ser det, og så kender vi det, og så er det slut. Nå? Er det så noget... Altså, det er det, som sitter i os selv, ja, som har fået med for, ja. Nå? Altså, det er ikke alle, som gør det, men min søn, ja, og jeg selv sagt, jeg har også fået med for. Ja. Altså, når vi har set det en gang, så ved vi, det er den der, ja. Nå? Er det så nogle farvestofspiller, som I giver forerne, inden de lemmer? Det er ikke noget farve. Det er lammerne, som kommer sig, så vi gør ikke noget med det, altså. Nå, på den måde. Ja, nej, vi gør ikke noget. Så ser vi, og så når vi slipper det op til det, altså, så kender vi det. Nå, det er den. Nå, men ved du hvad? Så har vi også det sidste, men det er også flot. Vi har en negleklipper til hunde. Nå ja. Ja, og i den lille pakke med den negleklipper, er der også noget neglelak. Nå ja. Ja, fordi hundene, de kan også godt lide at se godt ud. Jo. Ja. Ja, så. Var det ikke noget? Nej, det ved jeg ikke. Det gør mig ikke så meget ud af. Nej, altså lidt rød neglelak på en hund? Nej. Nej. Det kan man gøre i Danmark eller også. Har du set nogle færd? Hunde med neglelak? Nej, altså, jeg er lige kommet til Torshavn i dag. Nå ja. Jeg har ikke set nogen får. Du ser på alle hunder. Ja, men altså, om du ser noget? Altså, jeg har ikke set nogen får i dag. Nej. Altså, jeg har gået en spaceretur dernede på Vagli. Ja.
Jeg kunne ikke se nogen får. Nej, det ser du ikke nu. Nej, hvor skal jeg så hen? Det er forskellige steder i sådan indemarsker og sådan noget. Nå, ja. Så det er for eksempel som Thorsen, det går ikke vildt, det kan det ikke. Nej. I sådan by, annars bliver det bare overkørt med biler og sådan noget. Nå ja, selvfølgelig da. Ja. Men ved du hvad, var det her noget, skal jeg sende en pakke til dig? Nej. Nej? Tak skal du have. Nå, men det var så lidt. Nej. Ja, farvel okay, så. farvel. Hallo. Gården der, det her er Jakobsen. Nå. Det var alt svart. Ja, det var alt fart.